den har hjulpet mig helt kolossalt. Det har været sådan, at de par måneder, jeg har inhaleret, brændt 2, 4, 6 timer dagligt. Der er der sket et generelt fremskridt og en øgning af min energi, hvor jeg efterhånden sad mere og mere hjælpeløs og passiv i min stol her, døgnet rundt, og desperat for at komme i bevægelse, uden at have kræfter og balance til det. Så pludselig for et par måneder siden, så rejste jeg mig og forflyttede mig over til min kontorstol og gik i gang med min Lemco motionscykel og pumpede løs med arme og ben. Og jeg kæmpede for at få arme og ben ombord på apparatet, men da jeg så kom i gang, så opdagede jeg, hvor dårlig min kondition var. Jeg var så stakåndet, at jeg hyperventilerede som resultat af de bevægelser. Jeg brugte jo både arme og ben. Det var jeg ikke vant til. Jeg har stort set ikke været i bevægelse. Mindre og mindre. Jeg har ikke kunnet. Så det var et gennembrud på den måde, at jeg klart fik et vist mod på, at det her, det skal fortsætte. Men jeg havde støtten i det brintapparat, fordi jeg var klar over, at det var det, der både havde gjort mig lidt klarere oven i hovedet. Folk var begyndt at sige til mig, du er blevet skarpere, du er blevet mere velartikuleret og husker bedre og sjovere at snakke med. Lidt mere udstråling og lidt mere energi. Og jeg havde simpelthen virkelig lyst til at komme i gang med at bevæge mig. Jeg var ikke sikker på, at jeg kunne. Fordi balancen og benene og det hele var så, skal man sige, svært at faretroende. Men efter jeg kom ombord på den og kørte 15 minutter den første dag, så øgede jeg et minut hver dag. Og så blev jeg ved med det i en 14-dages tid, og så begyndte jeg at øge på modstanden, og det gik også stille og roligt. Og nu er jeg sådan langsomt i de 2 måneder, jeg ved, både på distancen og modstanden og tiden. Det kan ikke være lige godt hver dag, men jeg faktisk brugt den hver eneste dag, og så har jeg været i stand til, som følge af den forbedring, jeg mærker i kroppen, at bevægeapparatet kommer lidt i gang, arme og ben, skuldrene har fået lidt mere styrke og liv. Så er jeg begyndt at erobre andre motionssteder i min lejlighed, som når jeg går ud af soveværelset om morgenen, så tager jeg 10 dybe knæbøjninger ved ribben. Men jeg kunne ikke holde fast i ribben, og det havde jeg opgivet. Så nu er det også blevet en del af min daglige rutine. Og når jeg siger rutine, så må jeg sige, det der er så vigtigt med rutinen, hvor jeg ser brinten som et fundamentalt hjælpemiddel, så er det fordi vores vilje, den bygger på vaner. Og vi er nødt til at skabe gode vaner for at stabilisere viljen til at, hvad skal man sige, rehabilitere eller genopbygge. Og da brint og ilt er vant sammen, så kan jeg ikke lade være med at
tænke på, at det faktisk kan associeres med vores energilegeme. Vi har det fysiske, og så det æteriske, som det fysiske korresponderer med jord, og det æteriske korresponderer med vand. Og der er det jo nærliggende af vores æteriske energilegeme, det som er for vores bevægelser. Vi kan overhovedet ikke kunne bevæge os uden æterlegemet eller energilegemet. Men det kan jo også gå i stå. Og det er det, det har gjort for mit vedkommende. Men nu er jeg blevet fået mod på at få det i gang igen. Mod alle odds og alle andre. Og diagnoserne, fordi det er jo ikke kun sklerose. Så der er meget at slås med, jeg får mod på det hele faktisk. Og jeg synes, det er en meget vigtig pointe, som skal hjælpe det her, hvad skal man sige, kendskabet til brintinhalationen frem, at det netop er noget så basalt som ilt og brint, der udgør vand. Og når vi deler det og tager det på den måde, så stimulerer det selvklart æterlegemet. Men det, du har fortalt mig, er jo, at det er helt inde i cellerne, i mitokondrierne, at energien bliver omsat og drevet frem af brinten. Men at vi har haft en kampskueplads i det der mikrokosmos imellem ilt og brint, fordi vi har kæmpet med antioxidering. Og det er det, jeg forstår på det, jeg læser om brintinhalation, at det bekæmper de frie radikaler, og som sådan er det basis for helbredelse og basis for, ja, faktisk foryngelse eller fornyelse. Og hvis man siger fornyelse, så må man tage misteltenen i ed, for det er jo ikke alle mennesker, der er med på fornyelse og på det alternative. Langt fra, det er jo i mange tilfælde nærmest omvendt, at man opfatter en reaktionær respons på det her, fordi folk simpelthen ikke forstår det og er kritiske og skeptiske. Men Svend, det er jo sådan, at din læge har været... Du har fortalt om, at du bruger inhalatoren, og din læge har så hjulpet dig til at ordinere, at du får sat inhalatoren på, sådan at hjemmehjælpen kan hjælpe dig til at sætte det på, for det skal ordineres. Ja. Så han på en eller anden måde har han jo accepteret, at du finder glæde og finder nytte i det. Så det etablerede system har været imødekommende i form af en enkelt læge, netop min søde og flinke og hjælpsomme sygekasselæge. Men de sygeplejersker og assistenter, der kommer fra kommunen og giver mig slangen på, det er sådan, de siger ikke brint. De ignorerer det, at det er brint, for det lyder nyt og farligt og giftigt, ikke sandt? Men de siger, at vi skal give dig iltslange på. Ja, ja, men det er jo manglende forståelse og viden. Ja, men det er jo... Jeg ved ikke, hvad lægen faktisk har skrevet til dem, om der står iltapparat i hans beskrivelse til kommunen, eller brint. Men jeg har fortalt ham, at det var brint. Det drejede sig om, så han er positiv. Og man så turde erkende sin velvilje over for det, over for hjemmeplejen, det ved vi jo ikke. Men ja, hvad? Altså, det må dreje sig om, at jeg sidder her og fortæller om en oplevelse af forbedring. Og en forbedring, som giver mod i... Lad os nu tage det i en
i en logisk sammenhæng. Det lykkes mig at komme ombord på motionscyklen. Og jeg får åndedrættet i gang. Og blodkredsløbet i gang. Jeg brænder kalorier af, jeg taber vægt. Men åndedrættet bliver bedre og bedre. Og kan du mærke det? Hjertet får lov at arbejde med det, som det skal. For det er jo ikke lavet til at bare sidde og pumpe blod ud i en lam mand. Altså, det kunne det stort set lige så godt lade være med, ikke? Ja, men hjertelunge, det er det, man i den antroposofiske åndsvidenskab kalder det rytmiske. Og det rytmiske hjertelunger, det ligger jo midt i mennesket, midt imellem hovedet og lemme, stofskiftesystemet, hvor vi kan sige, når vi så med viljen, hvor den så end kom fra, får lemme stofskiftesystemet til at bevæge det rytmiske i gang, så giver det genklang op i hovedet. Altså, der er en uigennemskuelig sammenhæng imellem stofskiftet og tankeprocessen. Og det forstår man jo mere og mere af også i alle de her moderne tarmflora forståelse. Ja, ja. Så det er helheden, jeg prøver at forklare, at den helhed, som jeg har fået hjælp til at gøre mere dynamisk qua energien til at bevæge mig. Så du kan mærke, du sådan stille og roligt, så kan du tage flere ting til dig af, hvis jeg kigger rundt her i lejligheden, så står der jo mange forskellige motionsudstyrsapparater, at du kan tage dem til dig igen og begynde at bruge dem, så de ikke bare står og samler støv, men du rent faktisk har fået det bedre. Så du det var også min intention. Ja. Jeg flyttede herop og var kommet til nogle penge og brugte pengene på at flytte og indstillede jeg loftlift for, at jeg kan komme op og stå og gå i min gåsele. Tusind tak, fordi du vil deltage i interviewet her og fortælle om, hvad det har gjort for dig. Velkommen. Tak. Jeg er lykkelig for den hjælp, jeg får af Brinten. Og så kan vi tilskrive hele universet. Tak for Brintens blotte eksistens. Det slutter vi med her. Tak, Svend.